at spise kød. Nogle spiser kalvehaler eller sylte grisefod, andre foretrækker sveden øllebrød. Jeg siger hallo, og lige et øjeblik. Der er nogen, der går i koma, når de ser en solnedgang eller dufter til en lille blyviol. De kan ikke se det smukke i en chokoladestang, og de siger gerne nej til en gajol. Jeg siger hallo, og lige et øjeblik, der er der ingenting, der kommer op på siden af slik. De må gå for, de må godt op. Nu er tykken, nu kan måtte. Luften, skuffen, eller lad krisen lange fætter. De må fylde boller eller de må fylde karameller. Giv mig flere, giv mig mere, giv mig meget. Og en kaffeko. Ja! Man skal huske vitaminer, man skal passe på sin vægt. Man skal spise varieret, det er sundt. Er det det gælder om, at min metode helt perfekt, for jeg kommer hele slikbutikken rundt. Jeg siger hallo, og lige et øjeblik. Jeg er ikke noget mod da jeg kan også sagtens spise et banan. Ja, jeg kan faktisk klare op til 14 frugter, hvis jeg skal forudsætte, de har lavet marcipan. Jeg siger hallo, og lige et øjeblik, der er der ingenting, der kommer op på siden. Slik. Giv mig hvorfor, giv mig hvorfor. Du har tykken, du kan måtte. Luften, skuffen, eller lad krisen lange fætter. Giv mig fylde boller eller giv mig fylde karameller. Giv mig flere, giv mig mere, giv mig meget, giv mig en kaffeko. Giv mig hvorfor, giv mig hvorfor. Du har tykken, du kan måtte. Luften, skuffen, eller krisen lange fætter. Giv mig fylde boller eller giv mig fylde karameller. Giv mig flere, giv mig mere, giv mig flere, giv mig mere, giv mig meget, giv mig en kaffeko. Giv mig en kaffeko.